helt klart fået det ud af det, eller vores virksomhed har helt klart fået det ud af det, at vi har fået en model eller en platform, som kan substituere det eksempelvis at deltage i en lokal messe i området. Og det vi konkret har med hjem, det er i hvert fald for mit eget vedkommende, det er tre helt konkrete forretningsmuligheder, som vi kan arbejde videre med herfra. Og den her model, den vil jeg helt klart anbefale til andre af mine kolleger her i den her industri, som en mulighed for at kigge og evaluere på nye områder.